Da folk nu opdagede, at hverken Jesus eller hans disciple var der, gik de ombord i bådene og sejlede over til Kapernaum for at lede efter ham der. Da de havde fundet ham, spurgte de: Mester, hvordan er du kommet herover? Jesus svarede: Det siger jeg jer. I søger mig, fordi I kunne spise jer mætte, ikke fordi I forstod betydningen af det under, jeg udførte. Arbejd ikke for den mad, som forgår, men for den mad, som varer ved og giver evigt liv, det liv, som Faderen, Gud selv, har givet menneskesønnen fuld magt til at give jer. Jamen, hvordan kan vi arbejde for Gud? Spurgte de. Jesus svarede, at arbejde for Gud vil sige at tro på den, han har sendt. Så spurgte de: Hvilken tegn vil du give os, så vi kan tro dig? Vores forfædre, der vandrede i ørkenen, fik jo sendt manna fra himlen, sådan som der står skrevet: Han gav dem brød fra himlen at spise. Jesus svarede: Det siger jeg jer, det var ikke Moses, der gav dem brød, det var min far. Og han tilbyder jer nu det virkelige brød fra himlen. Guds brød er den, som kommer ned fra himlen, den, som giver liv til mennesker. Så giv os det brød hver dag, sagde de alle sammen. Jesus svarede: Jeg er det brød, der giver liv. Ingen af dem, der kommer til mig, vil nogensinde sulte, og den, der tror på mig, vil aldrig mere tørste. Amen. Lad os bede sammen. Kære Jesus, tak, at du er herre. Tak, at du er livets kilde. Og Jesus, jeg beder om, du må tale til os nu. Du må røre ved vores hjerter, så vi kommer tættere på dig hver eneste dag, herre. Herre, vi har brug for kraft fra dig. Og tak, Jesus, at du er det livgivende brød. Beder du må tale ind i vores hjerter nu. Jesu navn. Vi kommer jo ind i en rigtig spændende beretning her, hvor der lige er sket et bespisningsunder. 5.000 mænd, står der, er blevet bespist med, var det 5 fisk og 2 brød. 5 brød og 2 fisk, står der. Og det var jo et fantastisk under. Dagens tema, det er, at Jesus, som det livgivende brød, det virkelig livgivende brød. Jesus, han siger jo: Jeg er det brød, der giver liv. Og når vi beder Faderen, så siger vi blandt andet: Giv os i dag vores daglige brød. Og der tænker jeg, jamen, det er måske fokuseret på alle de daglige fornødenheder, vi har brug for. Vi har brug for nogle ting for at kunne overleve i det hele taget. Noget mad, noget tøj, vand. Vi har brug for ly, for sol og kulde og vind. Men vi ved godt, hvordan det er, hvis ikke vi får mad nok og vand. Vi bliver trætte, og vi har ikke meget energi. Her for et par måneder siden var vi på ferie i Australien, og der så vi for alvor, hvad det betyder, hvis ikke der er vand og næring. Vi kørte forbi en masse flotte vinmarker med masser af fine vindruer på. Men vi kom også forbi en enkelt mark, hvor der var helt vissent. Og det er jo den store forskel imellem at have vand og næring, og ikke at have vand og næring. Og jeg tror, det er en lille smule det samme. Vi kan sammenligne det med vores kristne liv. At hvis ikke vi får vand og næring til vores kristne liv, hvis ikke vi får læst i vores Bibel, eller søgt tæt på Gud, så får vores tro ikke næring til at vokse, så kommer der ikke den frugt, der ellers skulle komme ud af vores liv. Jesus, han siger: Arbejde ikke for den mad, som forgår, men for den mad, der var ved for evigt. Og at arbejde for Gud vil sige at tro på den, han har sendt. Jesus siger: Jeg er det brød, der giver liv.
ingen af dem, der kommer til mig, vil nogensinde sulte, og den, der tror på mig, vil aldrig tørste. Og det lyder rigtig spændende, hvis vi aldrig skal sulte og tørste mere. Folkemængden, som fulgte med Jesus, de kunne se, at der var en kraft, som udgik fra Jesus, så han gjorde tegn under. De havde lige set, at de 5.000, de havde fået alt, hvad de kunne spise, og der var endda nogle kurve til over efter det. Så de var jo meget opmærksomme på, at der var noget helt specielt over Jesus. Der kom en helt speciel kraft ud af den tjeneste, han havde. Og folk, de vidste ikke på det tidspunkt, at Jesus han skulle dø på et kors. Men de vidste heller ikke, at Gud ville sende Helligånden, når Jesus ikke skulle være på jorden mere. Helligånden, det er jo talsmanden for Gud. Og Helligånden forstås bedst som en kraft, dybest set som Guds kraft, der virker usynligt på mange måder. Den er som en vind, der ikke kan ses, og som blæser, hvorhen den vil, men ikke desto mindre, så den åbenbar, at den er der. Vinden kan vi ikke se, men vi kan mærke den. Og sådan er det også med Helligånden. Vi kan ikke se den, men jeg tror, at vi kan mærke den. Jeg havde en speciel oplevelse som 11-12-årig. Jeg sad på stolrækkeren hjemme i den kirke, hvor mine forældre kom i dengang. Og jeg sad nok og havde lidt svært ved at få tid til at gå. Men der var en salmebog, som jeg kunne sidde og læse i. Og flere gange, mens jeg sad og læste salmer, oplevede jeg en helt speciel følelse komme. En intensitet, et nærvær, noget som føles helt vildt godt og trygt. Og senere som 15-16-årig, så oplevede jeg en lyst til at læse i Bibelen. En længsel efter at finde ud af, hvad er meningen med mit liv. Og Guds ord gav mening. Det gav en overbevisning om, at jeg havde brug for at følge Jesus. Give mit liv til Jesus. Og på den tid, der var jeg også så privilegeret at vokse op sammen med en masse andre unge i den menighed, jeg kom i, og i det område, vi boede i. Og vi tog på alle de lejre og weekendture, vi kunne komme afsted med. Vinterlejre, forårslejre, sommerlejre, efterårslejre. Altså, vi kunne næsten ikke være nok sammen, os unge mennesker. Og vi var imellem 80 og 200 mennesker hver eneste gang, vi var sammen. Sådan en helt fantastisk, speciel stemning. Det var varmt og kærlig stemning. Og vi følte, at Gud han var os nær på en meget intens måde. Jeg ved ikke, om det kan sammenlignes med at være forelsket. Og det er helt sikkert dejligt at være forelsket i en sød pige. Og når man er forelsket, så er man under en skøn påvirkning. Og det gør os faktisk mere åbne og mere imødekommende, når vi er forelsket. Det var samme fællesskab, vi havde. Det var ikke fordi, at vi kastede med hinanden. Vi havde bare en anden Guds nærvær over det. Og det lærte vi stille og roligt. Det er Guds Helligånd, der kom og var over os og rørte os og forvandlede os, satte os fri og gjorde et fantastisk værk i vores liv. Jeg var så heldig at være sammen med en 10-15 stykker af dem i aftes. Og det var sådan, vi fortsatte, hvor vi slap sidst, vi var sammen, selvom det er måske både 5, 10 og 15 år siden, jeg var sammen med forskellige af dem. Men vi skal ikke være bange for at slippe vores egen kontrol, når det er Guds kærlige indvirkning, vi gerne vil have ind i vores liv. Helligånden er det livgivende brød, som mætter min sjæl. Det er min sjæl, den tørster efter. Den tørster efter mere end det. Og jeg oplever, at det er en kilde som frisk vand. Det er ikke bare slukker min tørst. Jeg ved også, at den er med til at rense det urene, der er i mine tanker og mine handlinger. Vi har brug for, at Gud han er sammen med os med sin Helligånd, så vi kan blive mere lige ham, og vi kan tilegne os hans karakterer. Vi skal søge det, som giver grobund for den gode frugt i vores liv. En usædvanlig frugt, som kommer fra Gud. Og hvordan undgår vi så at sulte og tørste? Jeg tror, det er ved at spise af Guds ord og visdom. Ved at drikke af den kilde, det er at være i Guds nærvær. Og vi skal være især finde de steder,
i løbet af dagen, hvor vi kan være sammen med Gud. Nogen synger en sang, nogen læser noget fra Bibelen, andre læser en inspirerende bog, nogen går ud i naturen. Vi skal være især selv finde den måde, hvor vi kan komme til at opleve Guds nærvær på, og føle, at Gud han kommer tæt på os. I Johannes evangeliet, kapitel 15, står der, vi skal blive i mig, og jeg bliver i jer, ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv, men kun når den bliver på vintræet. Sådan kan I heller ikke, hvis I ikke bliver i mig. Jeg er vintræet, og I er grenene. Den, der bliver i mig, og jeg i ham, han bærer mig en frugt. For skilt fra mig kan I slet ikke gøre. Hvis vi oplever den kilde og den glæde, det er at søge Gud, det nærvær, jamen så tør vores kristne ud. Så vi skal ikke snyde os selv for den kærlighed og omsorg, som vores far i himlen han har til os. Vi skal blive ved med at bede, vi skal blive ved med at søge, og vi skal blive ved med at banke på hos Gud. Bibelen siger i Matteus 7, bed så skal I få, søg så skal I finde, bank på, så vil døren blive lukket op for jer. For den som beder får, den der søger finder, og døren lukkes op for den som banker på. Hvis et barn beder sine forældre om et stykke brød, så får den vel ikke et sten, en sten. Eller hvis barnet beder om en fisk, så får det vel ikke en slange. Når I, som er onde, forstår at give jeres børn gudegaver, skulle så ikke jeres himmelske fader give jer gudegaver, og specielt dem, der beder ham om det. Hvorfor kom Jesus overhovedet her til vores jord? Og hvis vi læser videre efter dagens tekst der i Johannes 6, så står der, jeg er jo kommet fra himlen, ikke for at gøre det, jeg selv vil, men for at gøre det, min far han vil. Og det er hans vilje, at jeg ikke skal miste en eneste af alle dem, han har givet mig. Min far vil nemlig, at alle, der ser sønnen og tror på ham, skal have evigt liv, og at jeg skal oprejse dem fra de døde på den sidste dag. Gud elsker den hele verden så højt, at han gav sin eneste søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have et evigt liv. Og Gud han sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden gennem ham skulle opleve frelse. Vi har brug for hver dag Guds nåde, Guds kærlighed, Guds tilgivelse og Guds visdom, så vi kan være de mennesker, Gud han har skabt os til. Så vi skal blive ved med at søge, vi skal blive ved med at bede, vi skal blive ved med at banke på, fordi så får vi noget af det livgivende brød hver eneste dag. Jeg synes, det er en spændende rejse at være på, både når det er let og når det er svært, fordi når vi søger Gud, så kommer han med svar, så kommer han med ny styrke, så kommer han med den renselse, der også skal til en gang imellem i mit liv og i mit hjerte, og det, der var brug for. Lad os bede sammen. Kære Jesus, tak, at du er det livgivende brød, som vi har brug for hver eneste dag. Jesus, hjælp os til at tage tid til at være sammen med dig. Hjælp os til at få næring ind, så vores ånd den bliver bygget op hver dag. Jesus, vi ved, at der er så meget i den her verden, der forsøger at få vores fokus væk fra dig. Og vi er også nogle gange selv gode til at komme med undskyldninger på ikke at bruge tid med dig. Men Herre, hjælp os til at have en lyst til at være tæt på dig. Og have sugerøjet ned i din herlighed og den kærlighed, du har til os. Jesus, hjælp os virkelig til at spise af dit livgivende brød hver dag. Tak, Jesus, at du taler ind i vores hjerter. Tak, du glæder os over os, hver gang vi kommer tæt på dig. Jesus, du siger nogle gange, at du har ikke brug for alle vores offer. Du vil hellere have vores tilbedelse.
Og han ved også, det er tilbedelse at læse dit ord og bede til dig, Herre. Jesus, vi ønsker at være tæt på dig.